Som en del af vores revelseminar er vi taget herned til Aktiv Fritid i Køge, hvor vi skal møde indehaveren Michael for at høre lidt om, hvad budgettet egentlig ligger på, hvis man skal i gang med at skyde med riffel. Hvor billigt kan man komme i gang, og hvor meget kan man bruge? Og ikke mindst, hvad synes han, man skal bruge pengene på, og hvad man skal være opmærksom på, når man skal handle riffel? Lad os gå ind og møde Michael. Michael, er nu man kommer ind fra gaden her og er nyjæger, ja. Og har tænkt, man skal i gang med at skyde med riffel og så videre. Ja. Hvordan griber du an som butiksindehaver her? Hvordan rådgiver du nyjægerne? Allerførst så er jeg jo nødt til at finde ud af, kan man sige, hvad er den nye jægers behov? Hvad jagtform har han tænkt sig at bedrive? Skal han gøre det ofte? Er det noget, han vil gøre 2-3 gange om året, eller noget, han virkelig vil gå op i? Er han også en jæger, som også går meget, meget på skydebanen og skyde der? Jeg simpelthen spørger til hans behov allerførst, så jeg ligesom kan klarlægge, hvad det er, vi skal gå hen til at rifle og finde frem. Ja. Ja. Og jeg ved, at vi stod og snakkede tidligere om det der med, at nyjæger i dag, det han kan jo være, altså prøv lige at forklare, om du har mange forskellige slags nyjæger, ikke? Ja, en nyjæger kan jo i princippet være en 16-17-årig fyr eller en kvinde, for den sags skyld også, der man er faktisk blevet mange af. Eller en mand, der er, kan man sige, hvor børnene er fløjet hjemmefra, og en mand i 40-50'erne, som bare synes, nu skal jeg til at gå på jagt, nu har jeg tid til det, nu har jeg både økonomi og tid til det. Så det er både der, altså alderen, men der er også budgettet, kan jo også virkelig variere, ja, ikke? Helt sikkert, helt sikkert. Når nu så snakker med folk om deres behov og sådan noget, hvad køber folk? Hvor får de noget for pengene? Der er jo mange ting, man skal ligesom investere i. Det er jo sådan både riffel og kikkert og skydestok, og der er jo mange ting. Hvordan sætter man ligesom det sammen? Jamen, altså, jeg vil sige det sådan, der er jo en klar trend på, at syntetiske våben, det er blevet meget populært. Der er nogle fordele ved syntet, der er også, kan man sige, nogle ulemper ved syntetiske våben. Men typisk, så kigger vi selvfølgelig først på riflen. Jeg har jo det allerede, så prøver jeg at danne mig et overblik over, hvor er den økonomiske ramme, hvor ligger vi lidt henne, så jeg ligesom fordele pengene korrekt til den vigtige ting, som også er kikkerten, og montagen især, som binder kikkert og riffel sammen. Det er en ret vigtig detalje, at man ikke sparer der, for det er ligesom det, der skal sørge for, at når man først har indskudt den, og det holder, kan man sige, holder på indskydningen. Så jeg prøver ligesom at danne mig et overblik over, fordi altså mange kunder kommer og slår ind og siger, at jeg har forestillet mig, at vi havde omkring 15.000 til budgettet for eksempel. Så ved jeg jo nogen, hvor jeg skal finde våben, kikkert, montage og lidt penge til ammunition og rem måske også, så finder jeg det. Jeg kunne i hvert fald godt, et spørgsmål jeg har til dig, det er, man hører tit det der med, at det er vigtigt, at man starter med at købe det her våben, der skal vare resten af livet. Ja. Men det er jo ikke altid, man har budget til nej, det til at starte nej, med. Nej. Hvad er din holdning til det? Jamen altså, der er jo ikke nogen decideret dårlige rifler eller dårlige kikkerter på markedet længere, fordi konkurrencen er så hård, så de dårlige, de er så taget fra. Altså, det er så hård konkurrence, så der er ikke noget, der i princippet går i stykker på den måde. Altså, alt kan jo gå i stykker ved, altså, selv de bedste mærker kan også gå i stykker, kan man sige. Så min holdning er jo, at altså, økonomien den er jo vigtig. Man skal jo ikke presse sit budget så voldsomt. Man skal også ud og have noget jagt, hvor man skal ud og skyde noget. Det koster også nogle penge, det ved vi alle sammen, ikke? Så det er ligesom at sige, jamen, men hvor ligger man henne der? Altså, der er mange, altså, der er måske den mere etablerede jæger kommer tit ind og siger, jamen, jeg vil have den gode riffel nu. Han har måske ikke så mange jagtår tilbage, som den unge jæger på 16-17 år har. Så han siger, jeg vil bare have det gode grej nu. Så han køber så den gode kikkert, den gode riffel, og riflen for livet, kan man sige. Hvor den unge jæger, han har jo tiden foran sig, så han køber måske starter, sætter lige mærke efter, at det er noget for mig. Og så kommer han så ind senere og giver den enten i bytte, eller sælger den til en jagtkammerat, og så køber han så måske sit livs riffel. Nogle skifter jo riffel hvert år, hver måned har jeg sådan kunder, der gør, og nogle køber en riffel, og så er det bare rifflen for altid. Så det er også det er noget at gøre med, hvad man sådan er personligt til. Ja. Men du kan godt se en fordel i, at man begynder med, hvad kalder du, et starter-sæt. Ja. Og ligesom får sådan noget erfaring. Og der er ikke nogen, altså riflerne skyder fra A til B. Og om de koster, lad os bare sige 3.000 kroner, eller 30.000-50.000 kroner, så skyder riflen jo fra A til B. Men det er jo vejen derhen til, der er det, der koster, kan man sige. Hvor fedt skal det være det hele? Hvor meget lir skal der være på? Så man kan sagtens få et fornuftigt startersæt i dag, altså kikkert og riffel og montage, for 5.000 kroner. For 5.000 kroner? Ja. Okay, det ja. Hele? Det hele pakken, monteret indskudt, altså korrekt indskudt på skydebanen, ikke optisk indskudt, indskudt på vores egen skydebane på 100 meter. Ja. Okay, det synes jeg, det var en nyhed for mig i hvert fald. Du kan begynde på 5.000 kroner for det hele. Ja.
Hvad, kan vi prøve, eller er det muligt at, ligesom at fortælle os ligesom fra 5.000 til altså hvad sker der sådan, når vi sådan, hvad for nogle trin er vi på ligesom? Ja, altså vi kan jo starte her med, hvad hedder det, med mosbæren, som står her. Den står her, den der, som vi har her. Den koster komplet monteret, som man ser den her. Jeg kan tage den fra den anden side, bedre kan se det. Den har aftagelig magasin. Den har syntetisk skæfte, som jeg lige snakkede om før, lige nævnte kort, det er meget populært. Den har stålmontage, den har kikkert, den har sågar gevind. Her er månedsbremse på også, typisk følger den ikke med. Og lyddæmper, som også måske vi kommer ind på lidt senere, som også er populært, følger heller ikke med. Men selve riflen komplet monteret, færdig indskudt, 5.000 kroner. Så kan man tilvælge lys, som vi har her, så giver man 1.000 kroner mere. Og lys, det vil sige, at man belyser det, hvad skal man sige, krydset i midten med en lille rød plet og en lille rød kryds. Det er ikke lys i selve kikkerten, det er ikke en natjagtskikkert. Det er bare belyst sigte, som det hedder. 5.000 kroner her. Så kan man... Så er vi i gang. Så er vi i gang. Så kan man, fordi jeg også godt lige vise jer det, jeg har herover, jeg går lige herover faktisk. Ja. Her har vi den her, jeg tager ud her, den her, som er en Sabati, som er en rigtig, rigtig fin rifle også. Den er meget lig den anden, dog har den det, der hedder thumbhole-skæfte, altså fingerhulskæfte. Det er meget populært, fordi man har faktisk et væsentligt bedre greb, og man fixerer også hånden, det vil sige, at fingeren ligger normalt noget mere ens på aftrækkeren. Fordi det er jo her, oftest når man ligger og skyder, at de små fejl opstår, men man ikke har det samme greb på riflen, og ikke lige får taget skuddet korrekt, kan man sige. Her der har vi et sæt komplet monteret op til 6900 med kikkert. Her der bliver kikkert en lille smule bedre i kvaliteten. Som jeg sagde før, riflen skyder fra A til B. Det er også den samme stålmontage, men altså bare det er lidt dyrere med fingerhulskæfte. Den har også gevind. Man kan næsten ikke se det her skjult gevind. Det er sådan meget, meget, meget flot lavet gevind på den her. Ja. Så det næsten er usynligt, som man ser der. 6900, så er man kørende med den. Det er sådan. Altså det er jo, jeg er lidt i chok over priserne, altså jeg synes det er virkelig... Men det er jo fordi, altså riffelskydning er blevet meget, meget populært de sidste 9-10 år. Vi sælger klart flere rifler end haglvåben i dag, fordi riffeljagt bliver bare mere populært. Folk de rejser jo som aldrig før ud i den store verden og skyder i Afrika, Ungarn og Polen og England og Skotland og alle mulige steder, ikke også? Så riffeljagt er populært. Jeg vil sige, at haglbøssejagt, det er sådan mere status quo-agtigt, hvor riffel det stadig er på vej opad. Det er på vej opad, Og der er jo meget mere gear til en riffel. Hvad nu, det var så, skal vi sige, det var den lave ende? Det var den lave ende, ja. Hvad er så næste niveau? Så kan vi gå herover. Så kan vi kan tage et våben her, som Tika, som rigtig, rigtig mange kender. Tika Sago, som er det samme i dag. Jamen der får man så en riffel også igen, så er syntet igen, fordi som sagt, det er det, der bliver solgt rigtig meget af. Der får man lidt bedre skæfte, altså kvaliteten af skæftet er bedre. Man får en lidt bedre låsegang, den kører lidt bedre i låsen. Men igen, som jeg sagde før, altså men den skyder ikke bedre. Det kan jeg ikke sige, den gør. Men riflen er bare dyrere, kan man sige, fordi det er en lidt mere kendt navn kvalitet. Og lidt mere bedre kvalitet. Sådan en rifle koster omkring en 8-9.000 kroner, sådan en rifle her. Det er før grader kommer på. Men der kører vi så nogle tilbud herhen af også. Med en Tika for eksempel. Her har vi Tikaen monteret op med en Leopold, som er et meget, meget, meget kendt amerikansk mærke også. Med en fin kikkert på. Komplet færdigmonteret for 12.000 kroner. Okay, sådan der. Så det er sådan lidt dobler lidt. Ja, vi dobler lidt. Indlydende... Ja, der er lidt spring der, kan man sige. Ikke? Så kan man sige, så er vi ligesom der, hvor vi rammer det næste gang, så kommer vi op i pris. Så kommer vi op. Okay, så stiger den. Så stiger den. Så kommer vi op i overhylden her. Ikke fordi jeg skal stå og promovere nogle navne, men der er Blaser, og der er Sauer, og der er Merkel Helix, som står på overhylden her. Det er rifler, der starter fra omkring 20.000 kroner op. Er 20.000, det er for selve riflen? Det er for selve riflen. Okay. Hvis vi tager bare en ud af hylden, vi sagde, som der står her, som er sådan en grundrifle her fra Blaser her, så går vi over for det her rettræksystem, som gør, at vi simpelthen i stedet for at tage ladegrebet op, som jeg viste før, så er det bare frem og tilbage. Det er en hurtigere repeteringsmåde, og det riflen også kan, og det er både som Sauer og Blaser og Merkel kan, det er, at de kan tillade at pibeskift. Det er første gang, vi kommer op her, hvor vi så også får pibeskift med. Okay. Og det gør jo, at man har en riffel, og så kan man købe forskellige løb afhængig af ens jagtform. Så man har en forskellig kaliber, det er det, du siger, ikke? Ja. En lille bukkekaliber og en stor drivjagt, eller whatever. Vi siger gerne fra bæver til elefant på den samme riffel, ikke? Okay. Sådan er det. Så er man nede, ikke også? Og hvad sker, og siger det, der starter med 20.000 kroner? Ja, vi starter grundlæggende med omkring 20.000 kroner. Der kan køre nogle kampagner, men oftest er det jo en set, vi så kører med kikkert og montage, så det er 20.000 plus. Ja. Hvordan oplever jeg som jæger forskellen? Altså, som jeg sagde, altså skydefærdigheden, det er den samme, men det bliver bare mere og mere lækkert. Altså, det hele det kommer til at køre bedre, og man synes, det er fedt, og det ligger typisk sådan nogle smarte kufferter, hvor man har løbende liggende og kigger. Altså, det bliver bare det lækre grej, kan man sige. Og her, for eksempel blaser, der er der 70.000-80.000 måder, man kan kombinere sådan en blaserrifle her på. Okay. Altså, det er jo helt vanvittigt, at man ikke kan være købt i forskellige tillæg på
Altså, nu tog vi den her med syntetisk, hvis vi lige går herover, så kan man så se noget med træ på os. Altså man kan få de alverdens grade, altså kvaliteter af træ, og kan bygge dem næsten så, altså det hedder custom jo, bygge det for nej, som du vil have det. Og blæser og saver, de har alle sammen alt muligt ekstra udstyr til. De kan alle tre de ting der, kan man sige. Så man kan fuldstændig, kan man sige, skræddersy sin egen riffel hos dem. Lige nu nævnte du selv det der træk, ja. Den måde at lave lås på og sådan ja. Noget. Er det nødvendigt, hvis man bare skal ud på noget bukkejagt, og man måske kan komme med på noget krondyrsjagt eller et eller andet? Hvornår bliver det en mere værdi? Det her det bliver en mere værdi, når man altså, jeg vil sige det er jo altså det er ikke ofte der kommer nye ind og starter her. Nej. Så skal det være som jeg siger den jæger som siger jeg er i 50'erne nu, det er min riflen, jeg starter her. Men jeg vil sige når man skal begynde at rejse meget, hvor normalt man har købt en riffel, som man siger, til bukkejagt, så har man købt en, når man skulle til Sverige og skyde vildsvin og dovvildt el og ting og sager, og så har man måske købt en, når man skulle til Afrika og skyde en større vild. Så har man købt tre rifler og tre kikkerter. Her kan man jo så nøjes med at købe én riffel. Og ligesom med haglgeværet, når man skyder med det samme våben altid, så lærer man at betjene det hurtigere og komme mere korrekt, og man lærer bare at skyde bedre med det. Man okay. kender sit våben meget, meget bedre, man kun har et skæfte, man kaster til kinden hver gang. Og så er det bare løbet, man skifter efter jagtformen. Okay. Ja. Så der giver det mening, hvis man har råd, så kan man faktisk købe riffen for livet, hvis man kommer op her. Og man driver flere typer jagt, kan man sige. Drivjagt, anstandsjagt og som sagt storvildjagt. Altså bare lige tage de tre ting, kan man sige. Ikke? Ja. Så kan du klare det med én riffel, hvor ellers var du nødt til at have 2-3 forskellige riffler. Det kan også være hyggeligt nok hjemme i våbenskabet, men det er, at man skyder bedre med den samme. Så det er også lidt efter temperament i virkeligheden? Ja, det kan man være, ja. Men hvis du ikke har råd til det... Ja. Som vi sagde i starten, så kan du altså starte helt nede fra 5.000 kroner. 5.000, så er du kørende. Og det var den, jeg viste dig fra starten, det var en kaliber 308. Den tillader jagt på alt nordisk vildt fra elg og ned. Ja. Så den klarer jo det hele. Og der er jo kæmpe kugleudvalg i det kaliber. Er der noget livstidslængde på de her våben? Altså hvis du køber sådan en til 5.000 kroner og ellers passer på den og kommer ned og afleverer den til vedligeholdet hos dig og får den serviceret osv., er der så noget, hvor du siger, nej, men altså, så den holder kun så meget, eller antal skud eller sådan noget? Altså man siger en riffelpige, hvis den bliver vedligeholdt ordentligt, så kan den klare mellem 7.000 til 10.000 skud. Hvis den bliver vedligeholdt og passet og plejer og tilskud, altså indskud rigtigt, kan man sige. Ja. Så nej, ikke på riflen. Jeg vil sige, det der er mere afgørende, det er selvfølgelig montagen og kigger den også, fordi der er nogle kigger, der de er jo fyldt med nitrogen i dag, altså de er lavet sådan, så de er vandsætte og støvsætte og sådan noget, og billige kigger, de holder bare ikke nitrogen længe, så fiser den ud, og så kigger den færdig. Altså. Det skal vi lige en gang til. Du siger, en kigger i dag er lukket. Ja, den er helt lukket, så den er støv og duk og vandsæt. Nitrogen fyldt, som det hedder. Man putter nitrogen i dem for at presse andre, hvad skal man sige, altså alt andet ud af kikkerten, kan du sige. Okay. Yes. Og det er klart, den billige kvalitet, en kikkerten er bare sige 2.000 kroner, jamen den har en vis levetid. 5-10 år, så er den normal, så er det den nitrogen, der simpelthen fæser ud af den, den bliver utæt, kan okay. man sige. Hvor man, hvis du køber ind de store kendte mærker, så ikke, men igen Swarovski size deroppe af, de giver jo også nogle lange garantiperioder fra 10 år til livstid. Og det er jo fordi, de ved, at det grej, de har brugt. Det kan holde. Det holder dem tæt. Ja, holder dem tæt. Okay. Det gør man. Når vi nu snart kigger der, fordi en ting er jo selve riffen. Nu hørte vi fra 5 til 20.000 og bare derudad. Ja. Hvad med kikkerne? Nu siger du selv inde på, at du kan købe en kikker til 2.000 kroner, men du kan også købe ind til... Ja, altså for 2.000 kroner er vi kan gå og kigge på dem her igen, hvis jeg tager her. Man hører tit det der med, at det er lige meget med riffen, det er kikkerne, der er det vigtige osv. osv. Hvordan ser det ud med kikkerne her? Jamen altså, helt klart, at kikkerten er vigtig, og som jeg sagde, har nævnt før, montagen er meget, meget vigtig også, altså fæstningen på kikkerten ned til riflen, kan man sige. Her har vi sådan en kikkert i 2,5-10, det vil sige, det er zoomet, vi har fra 2,5-10 gange i zoom, gange 50, det er millimeterlinsen herude foran, med lys, så vi kan tænde det der røde prik inde i kikkerten, kan man sige, belyst sigte. Den koster 2.500 kroner. En fin kikkert, som vi giver 5 års garanti på. Vi har solgt dem i flere år, og det er ikke en kikkert, som vi har haft nogen problemer med. Det er for igen at sige, de dårlige kikkert på markedet, de er væk, men vi starter altså omkring de der 2.500, så har vi faktisk en super god kikkert, som kan klare det meste almindelige jagt, vi har her i Norden, kan du sige, uden problemer. Hvad er det der med, at man kan tænde en rød lampe? Hvorfor er det godt? Jamen det er jo godt i den situation, hvor altså, enten så hvis du skyder bevægelige mål, så synes mange, det er nemmere at have en rød prik, end at have det der sorte trådekors indeni. Eller hvis man sidder i en jagtsituation, hvor det belysningen er dårlig, hvor det sorte kryds ligesom, hvad skal man sige, flyder ud på den mørke vildkrop. Den kunne stå hen under skoven lige i skumringen, eller man kunne skyde en gris op i Sverige efter solnedgang, hvor det var lidt sort det hele. Som hvis man kender dyrets anatomi, så ved man, der sidder trynen, der sidder rumpen på risen, og der er den røde prik, så skal kuglen sidde der. Det er der, man har glæde af det. Det er der, man glæder af det, ja. Til almindelig jagtdags, der har man ikke brug
bruge noget, altså bruge det røde prik til, men den hjælper i den situation, hvor det bliver svært. Og igen, hvis man kører det fra starten af, så skår man ikke så meget af det til kiggerne. Det er det, og det er, på nogen kan du eftermontere det, men det er for kostbart at eftermontere på rigtig mange. Så man skal simpelthen beslutte sig fra starten, at vi har en røde prik med. Men næsten alle kigger der i dag, de er født med en røde prik. Okay. Man køber dem. Okay. Næste spring kunne være en sej, som jeg har her, som koster omkring 10.000 kroner. Også med lys, sådan cirka samme forstørrelsesgrad, kan man sige, 3-12 gange i zoomgrad, også 50. Og der går man så op og får, som sagt, en Zeiss, som giver 10 års garanti, og de fleste kender jo Zeiss også fra brilleglas, ting og sager. Super kvalitetskikker, kan man sige. Men det er næste spring, kan man sige. Sådan er det. Så vi springer fra 2.500 op til 10.000? Der er selvfølgelig kigger, der er imellem til 5, 6 og 7.000. Men jeg skal sige, hvis vi tager de kendte mærker, så vil jeg sige, så starter det typisk omkring en 7-8.000 for de lidt mere anerkendte mærker, som giver 10 års garanti eller mere, okay, kan man sige. Okay. Og så kan vi springe helt op for lige at se toppen, hvad man skal få. Ja. Jamen, så har vi her liggende Zeiss igen og Swarovski. Deres to flagskibe. Swarovski her Z8, som er en ny serie, der er kommet. Som altså, er en unik kikkert. Vanvittig kantskarp. Gengiver farverne eminent. Har stort zoom. Helt op til 18 gange zoom har den, ikke også? Den er 56, hvis linsen er endnu større. Man kan eftermontere kliktårne på den, det vil sige, hvis man skyder på meget, meget, meget lange hold, så skal man ikke gætte, hvor langt er dyret derude. Man skal selvfølgelig kende den givende afstand med en eventuel afstandsmåler, eller den, man har en jæger med ud, der kan sige, om den er ude på 250 meter. Så kan man simpelthen klikke på sådan et kliktårn, vise på den anden lidt nemlig, som også har den herover. Man kan klikke, så man skal ikke gætte, at jeg skal holde op i ryggen eller holde over dyret, men der er simpelthen en inddel fra 100 til 400-500 meter på et kliktårn, så bare klikker på, og så klikker og kigger den så efter det. Hvor er vi henne prismæssigt her? Der er vi op i startpriser på omkring 22.500 og op. Så der er vi op i det, lige så det går meget stærkt som de store rifler? Ja, det går stærkt nu. Og så pandangen herover kan man sige, Zeiss. Det er mere for, at jeg kan vise kliktårnet. Også en super, super kikkert, og man skal vælge den ene eller den anden. Det skal være ens temperament og præference for mærket, kan man sige. Men der kan I næsten se her på kliktårnet, at det er angivet med nogle tal på. Og når vi så afleverer riflen til en undsendt kunde, så har vi indskudt den til kunden på den afstand. Okay. Det kræver, jeg ved selvfølgelig, hvad cool kunden har valgt, men det får jeg ofte så vide, når jeg laver handlen, og så lægger jeg simpelthen den rigtige koordinat ind i kikkerten, så den passer. Okay. Det er super rart. Så der har vi simpelthen et range her fra igen 2.500 op til, hvad siger du, 25.000? Ja, 25, 26, 27.000. Ja. Kan man sagtens starte med den almindelige kikker? Montagen, du bliver ved med at starte det her med, montagen er vigtig. Ja. Kan du lige prøve at gå lidt mere i dybden med det? Ja. Det synes jeg kunne være spændende. Jeg kan over tage herover igen, så arbejder den herover. Det er jo meget, meget vigtigt, kan man sige, at fundamentet er det rigtige, kan man sige. Det vil sige, at koblingen mellem riflen og kikkerten, det der hedder montagen, og basen, som sidder på riflen her, at det er en ordentlig kvalitet. Ja. For 15-20 år siden, der var man måske ikke så opmærksom på, at der kunne man godt finde på, hvis man monterer sådan nogle baser her i aluminium. I dag monterer man det kun i stål. Og man bruger kun stålringen i dag på kikkerterne. Fordi hvorfor man, det? Fordi man har jo udsat for sådan noget, det kan rasse sig løs og gå løs under en jagtsituation. Og hvis man ikke er nærheden af et våbenværksted, der, når man har noget værktøj, så er jagten sådan set ødelagt. For så rammer riflen ikke, hvor den skal. Det er klart. Så det er sindssygt vigtigt, at det bliver monteret korrekt, selvfølgelig også af fagfolk, kan man sige. Ikke også? For der er nogle forskellige regler, der er gældende, når man monterer op her. Både med, at noget skal limes, noget skal ikke limes. Og så skal det simpelthen være spændt ordentligt, sat ordentligt på plads, kan man sige. Når man nu har købt sådan en rifle der og går gang med at skyde sådan noget, at det er jo ikke noget, man selv går over og piller ved. Nej, altså der er noget efterspænding, når man lige starter op med at skyde, men det er jo noget, vi normalt klarer for kunden, eller informerer kunden om og siger, når du har skudt, lad os sige 100 skud med riflen, så spænd lige efter her, eller kom ned, så gør vi det lige for dig. Okay. Kan man sige. Okay. Fordi men, det, man piller ikke ved det der, når den første er skudt ind, nej, vel? Det er det der hele fidusen. Det er det. Man kan også få de her montager, hvor de er aftagelige, altså det hedder en svingmontage, der er en aftagelig montage. Det kan også lige vise sig, hvis I vil se det. Ja. Jeg har en rifle der her. Så igen her, så kan man så har simpelthen lavet sådan nogle vinger, man lige vipper op her, drejer sådan her op her, sådan der, og så kigger den af. Så sætter man den på igen, når man skal have den på igen. Det kunne være under transport, man skulle pille den af under en transport, eller man bare skulle have en anden kikkert på, og så sætter den på igen, så skyder den nøjagtigt samme sted. Den skyder nøjagtigt fuldstændig samme sted. Der er aldrig indskydning på det her, hvis det er lavet korrekt og monteret korrekt. Men forskellen er jo også, at her er vi i en 1.000 kroner, og her der er vi i en 3.500 til 4.000 kroner for sådan en montage. For montagen? Kun for ringen af montagen. Kun for ringen. Fordi det er lavet så nøjagtigt, og der er nogle kvalitetskrav til det her. Vi snakker meget, meget små tolerancer for det her, for det skal kunne lykkes, det vi står og snakker om her. Så det koster nogle penge.
Så her kan man sige, der får du virkelig en mere værdi i, at du kan tage det af og tage det på, og du kan flytte det, og, og du er fleksibel. Ja, okay. Du er fleksibel. Og som jeg snakker om før, hvis man har en riffel med flere løb, og man skal have flere kikkerter, jamen, så kan man simpelthen køre det rundt. Det er klart, hvis jeg indskyder den her kikker på den her riffel, og fører den over på en anden riffel, så er der en ny indskydning. Ja, så er det noget andet. Ja. Men hvis jeg pillede den af her, og rejste til Afrika, og satte den på igen, så ville den skyde nøjagtigt samme sted igen. Eller til Sverige, eller til Norge, eller Skotland. Ja, det er faktisk lige meget. Landet er underordnet. Det er bare for at sige, jamen her kan du pille den af på det, det løb her, og den vil altid skyde ens. Så tænker man, vælger den samme kugle også, selvfølgelig. Det her var en hel masse info. Det var helt vildt fedt at høre de forskellige prisniveauer osv. osv. Ja. Det har jo rigtig meget med budget at gøre. Helt sikkert. Hvad betyder budgettet i forhold til din jagtoplevelse? Altså, skal man gå og spinke og spare 3 år, og så komme i gang 3 år senere, eller hvordan forstår du spørgsmålet? Jeg forstår godt spørgsmålet, men jeg vil sige, altså jagtoplevelsen synes jeg ikke helt afhænger af grad, fordi jagtoplevelsen er jo, altså det sidste, det er jo bare skuddet, det er jo her, det kommer til ret, det er jo skuddet, så kan man sige, drabet til sidst, hvor vi skal have noget hjem i gryden, kan man sige. Men jagtoplevelsen har du egentlig, synes jeg, lige så meget på forkant og lige så meget efter. Andet, det er jo skuddet, der græder, men du har jo jagtsituationen, hvor du pyrer sig frem til dyret og spændingen og hjertebanken og det hele der. Så jeg synes ikke, man kan ikke vurdere, at jagtsituationen er afhængig af, hvor dyrt græder det er. Nej. Det synes jeg er forkert at sige sådan der. Så græder at din personlige, hvad skal man sige, incitament, hobby, livsstil, nørderiet i det? Ja, det er det. Så nogle gode råd til nyjægerne? Jamen, selvfølgelig... man kan selvfølgelig vælge at starte med at købe sin riffel på Den Blå Avis eller på et eller andet jagtforum, men man ved jo aldrig helt nøjagtigt, hvad man køber. Det vil sige, som man forhandler jo. Man ved jo aldrig, hvad man køber. Man ved jo, hvor meget riflen har skudt, eller hvordan den er slidt og ting og sager. Hvis man vælger at komme ned i en autoriseret butik, så har vi jo typisk altid de rifler, vi har købt ind, som er brugt, der har vi jo tjekket af, at de er i orden, de ikke er rustne i piberne, at de kan skyde i det hele taget og holde på kuglen, altså præcisionen er god nok i dem. Og vi tjekker også altid efter, at montagen altid er i orden. Der er ikke en riffel, der forlader butikken, uden vi har prøveskudt den. Vi afleverer dem altid indskudt. Uagtet om kunden siger, at jeg klarer det selv, eller jeg må gerne gøre det, så gør vi det altid alligevel. Ja. Så jeg vil sikre mig, inden jeg udlever en riffel, at den kan skyde, og den kan ramme præcis på 100 meter. Altså, den er ikke udleveret herfra. Så man kan, hos forhandlerne kan man faktisk også købe brugte våben? Ja, man kan købe brugte riffler. Der er jo mange, der kommer ind og giver for eksempel den første købte riffel i bytte til drømmeriflen. Ja. Det er der. Og så har I den... I brugsal? Den har vi inde i brugsal. Ja. Og den så bliver solgt, så er den blevet kontrolleret inden, eller også bliver den kontrolleret under købet, at den kan skyde og ramme igen, og den ikke er slidt. Vi kan jo lyse igennem piberne og måle på dem og se, hvordan er generelt stand på riflen, ikke også? Kan vi sige noget generelt om det der med, nu var vi inde på, at kikkert kan koste op til 25.000, og rifler kan koste op til, hvad ved jeg. Ja. Hvor synes du, man skal lægge pengene? Altså, typisk har man jo en anden form for budget. Ja, altså, den gamle regel var, at man skulle bruge flest penge på kikkerten. Det synes jeg ikke er helt rigtigt mere. Man skal lægge penge de steder, hvor altså man kan sige, hvis du kun har brug for, man siger, man har 15.000 kroner, og man skal bare skyde et buk i Danmark, så har man jo ikke brug for en kikkert med super meget lys i og rød prikker ting og sager. Så kan man jo godt bruge noget mere på riflen, og så købe en lidt billigere kikkert, fordi kravene til kikkerten er ikke ret store. Nej. Så, men altså, jeg går meget ved det med montagen, fordi jeg ser så meget på vores våbenmærksted. Brug nogle penge på den montage. Det er det. Der er noget erfaring der, hvor du kan sige, at det er der, den går galt for folk. Brug pengene på noget montage. Jeg ser nogen, der kommer ind med super flotte, dyre kikkerter, fine rifler, og så har de monteret sådan en blikmontage på. Altså ja. Og de synes altid, at den skyder op og ned, og så skal den indskydes igen. Altså hvis det er korrekt monteret, og det er indskudt, så skal man uhyre sjældent kontrolskyde. Selvfølgelig skal man tjekke det, men der er ikke noget at ændre på det. Nej. Og så kommer mange, vi driver en skydebane ved siden af, hvor der kommer rigtig mange ned og kontrolskyder, som skal på jagt. Og det er jo super godt, at de gør det, og folk de har moralen med sig og tænker sig, at jeg gerne vil det. Kommer ned og siger, at jeg har stødt riflen, eller jeg har tabt den, eller hunden har væltet den. Det er uhyre sjældent at klikkes på det, hvis det er monteret korrekt. Den skyder sgu samme sted. Altså det gør den. Det gør den. Det kunne måske være interessant for dem, der sidder derude og ser det her. Du skyder jo, hvad skyder du? Hvor mange skud skyder du om året? 5-7.000 skud, riffelskud om året skyder jeg. Det skyder du om året? Ja. Hvad skyder du selv med? Jeg skyder, jeg har flere rifler i skabet, men jeg skyder faktisk hovedsageligt med en blaser, det gør jeg. Også fordi jeg har rejst en del, og der har den været rigtig god for mig, fordi at når jeg er ude at rejse, jamen så har det måske 2 forskellige jagtformer, jeg skal bedrive. Jeg skal måske bedrive jagt den ene dag, og så skal jeg ud på noget pyrse eller anstand den næste dag. Og det er forskellige kaliber, jeg bruger. Så har den været nem for mig i min blaser, fordi så har jeg bare haft 2 løb med til den. En til drivjagt, som oftest er et større, tungere kaliber. Og så har jeg haft måske en lille hurtig rifle med til noget pyrse anstand, og jeg skulle skyde af vildart, kan man sige. Så jeg ikke skulle være bundet op på at skyde med
en enkelt kaliber, jeg kunne vælge den rigtige kaliber til en enkelt vildart. Altså det optimale kaliber til en enkelt vildart. Ja, okay. Så, så din erfaring og den måde, du skyder på, har blazeren været rigtig til dig? Ja. Okay. Men jeg har skudt, nu tror jeg stort set med alle mærker, og også ejet rigtig mange kvæg af mit arbejde, har ejet mange forskellige kvaliteter og mærker. Og grundlæggende er, at riflerne skyder sgu stort set alle sammen lige godt. Okay. Det gør de. Det er fedt, du siger det, ja, synes jeg. Det gør de. Nu så vi før med kikkerten, den der udvikling, der sker over mod digital, og den kan selv måle afstand og videre. Ja. Hvis man skal sige noget generelt om riffel, sådan markedet eller udviklingen, og man er på vej ud at købe riffel nu, hvor er udviklingen sådan på vej hen? Jamen, udviklingen er på vej hen imod af, at det bliver mere og mere syntet. Det kan I også se, hvis I kigger hen ad hylderne. Der er mange sorte rifler imellem, også nogle camouflagefarver. Det er syntetisk. Altså forhold med syntetskæfte, det er jo, der er jo mindre vedligehold. Altså det flotte træ, der bliver måske også lidt mere pivet at have den med ud i vanvittigt hårdt terræn og dårligt vejr, hvor syntetskæfte, kan man ligesom bedre leve med, det får nogle tæv. Og så kan man sige, at på kikkertsiden, der vil jeg sige, at folk de er blevet meget, meget bevidste de sidste 10 år om at købe kvalitetskikkerter. Okay. Det er de. Hvad med noget vi har set på også ude på når vi skyder os noget, det er det her måde med låsen. Ja. Altså det her straight pull. Ja. Er det på vej frem stadigvæk? Er det det, folk vil, eller hvordan? Ja, det er jo ikke alle mærker, der laver det, kan man sige. Men som sagt, Blazer og Merkel Helix, det er nok de mest to kendte, som laver straight pull, altså det hurtige. Det gode ved det, og det repeteringssystem, det er jo, at det er super hurtigt, når man først lærer det og repeterer med det. Og det er jo særligt til drivjagt, altså bevægelige måder, så skyder flere skud efter hinanden. På en almindelig anstandsjagt, der skyder man normalt et skud, og så er det ligesom slut. Og så er det ligesom lige meget, hvordan låsen er, kan man sige, på det. Men det er den vej, det går, kan man sige, at straight pull bliver meget populært. Der er begyndt at komme små rifler, som en salonrifler og 17 HMR, nu med straight pull. Så det er også lidt en trend, kan man sige? Det er lidt en trend, men de andre mærker, som ikke har haft det fra starten, de har ikke lavet systemet om, sådan bare lige, så de er nødt til at holde sig til den klassiske repetermodel, kan man sige. Ja, kan man sige. Og det er kun ved drivjagt, anstandsjagt, det har en relevant, ikke? Ja, fordi man kan sige, skulle man nu på en anstandsjagt skyde et dårligt skud, men selvfølgelig er det lidt hurtigere at nå at repetere med en straight pull, end det er. Altså, det er måske også forkert at sige, fordi folk, der virkelig træner almindelig, altså repetering, kan også repetere vanvittigt hurtigt. Det har jeg jo set, både det har jeg jo sikkert også selv set og ting og sager. Men altså, det er måske lidt hurtigere at repetere med straight pull rifle, for ny i hvert fald, og lære det i hvert fald. Okay. Fordi men det er bevægelsen, det er bare tilbage, for man skal op og tilbage, ikke? Nu så vi jo på mange riflerne, at der er sådan gevind i. Ja. Og skyd, og hvad hedder det, lyddæmper er også blevet tilladt nu i Danmark. Ja, ja. Er det populært? Ja, sindssygt populært. Da vi endelig fik lov til at sælge dem fuldstændig, kan man sige, lovligt, der var lige en gråzone i starten, hvor nogle politikreds gav lov, og andre gav ikke lov, og der var en masse fnider fornede i starten. Der var lige et par måneder i dag, så det blev endelig vedtaget, nu var det lovligt, kan man sige. Så tog det virkelig, virkelig fart. Altså, vi sprøjtede alle butikker, jagtbutikker sprøjtede lyddæmper ud, og vi fik mega travlt på værkstedet med at slå gevindet, som det hedder, på dem. Der er nogle jæger, der selvfølgelig har afventet for at se, og det er dem, der kommer ind nu, efter nu har gået på år med det her, kommer dumt ind nu og siger, nu har de set, at det fungerer jo fint, der har hørt kammeraten sige det rigtig, rigtig godt. Så der var et kæmpe, kæmpe boom i starten, og så fladede det ud, og nu kommer det sådan løbende til små drøb, og når der kommer en ny ind og kører en riffel, så snakker vi altså om lyddæmper, og jeg vil sige, 8 ud af 10 vælger at købe den fra starten, og nogen siger, ej, de vil lige prøve den nye riffel, så kommer de tilbage. Den er ikke helt gratis, sådan en lyddæmper. Nej, fordi hvor er vi henne prismæssigt? Jamen altså, lyddæmper kan i princippet købes for små 1.200 kroner op efter. Men jeg vil sige, jeg synes, hvis man skal have en god lyddæmper i dag, så er det i hvert fald 2.500-3.000 for at gå op og få den rigtig gode dæmper. Det, man går op i med lyddæmper, det er selvfølgelig dæmpningseffekten, og så går man jo op i vægten, fordi den giver jo noget, den gør jo riflen lidt mere snudetung. Ikke? Og så er der også typisk design, hvor pæn er den, kan man sige. 2.500-3.000, så begynder man at få nogen, som designmæssigt og kan man sige, dæmpningsmæssigt bliver i hvert fald noget mere elegant end de helt billige. Fordi hvad er det, de billige kan? Altså, dæmper de kan, ikke de nok? Kan, eller? De kan sådan set godt bare dæmpe lyden, men ofte er de store og klodsede. Og okay. Ikke særlig kønne på riflen. Det er der nogle jæger, der er ligeglade med, men mange, som også kører altså bare sin lidt dyre rifle, som er også, og gør det måske på grund af udseendet mere elegant, men også kan have en dæmper, som bare ser en lille smule elegant ud på riflen. Skal vi lige forklare det med lyddæmper? Hvis nu jeg køber en lyddæmper til min 308, og jeg så skifter riflen, hvad så med lyddæmperen?
Ja, altså lyddæmperen skal helst følge kaliberet. Det vil sige, at lyddæmperen har også en kaliberbetegnelse på 7 mm, 8 mm, 9 mm, og den vejer 6 og 5 mm, kan man sige. Nogle vælger så, hvis de har tre løb, og lad os sige, den største kaliber, de har, var 9 mm, så kører de en dæmper til den største kaliber, og bruger den så hele vejen ned. Den dæmper og virker hele vejen ned, men ikke 100% optimalt. Nej. Optimalt skal man i princippet have en dæmper til hvert kaliber, et eller kalibergruppe, kan man sige, altså millimetergruppe. Ja, millimetergruppe, ja, okay. Ja. Men man kan kombinere. Man kan kombinere. Den rigtige vej, selvfølgelig, ja, ikke? Ja. Ja, den rigtige vej, den vej er noget skidt. Michael, nu har vi snakket rifler, vi har fået noget prisspænd der, vi har snakket kikkerter, ja, vi har snakket montage, ja, og vi har snakket lyddæmper. Ja. Men jeg ved, du er også lidt opsat på, når nu folk kommer ind og har et eller andet budget, ja, der skal ligesom noget mere til, for man kan komme i gang med at gå på jagt, jo, ikke? Ja. Der mangler jo desværre lidt grej nu jo, for der er også noget, der hedder ammunition til den jo. Ja. Ja, så kommer vi ingen vej ind jo. Og så kan man også, altså der er også nogle lovkrav for, at man ikke bare transporterer sin riffel, kan man sige, igennem byen eller i bilen, uden at ligge et fodral eller en kuffer. Så der er også noget taskeværk. Så vil det være hensigtsmæssigt også at købe en rem til den, for at bære den på skulderen. Man skal gå mange kilometer med sådan en riffel, så den skal hænge oftest i en rem på skulderen. Og så er der skydestokken. Hvis man ikke har stiger på sit terræn eller kan søde op, så vil man jo ofte skulle pyrse rundt, og der vil være rart at have noget anlæg. Ja. Så er der også en skydestok, og ja. Det er jo sådan, ja, og nogen monterer ligefrem ben på riflen, ikke? På, ja, støtteben på riflen. Støtteben på riflen, ja. Det gør de. Så der er sådan en helt pakke der. Ja, man skal have. Hvor billigt kan man slippe, og hvad vil du råde sådan folk til? Jeg vil sige, en fornuftig pakke, hvor man køber en æske træningsammunition til skydebanen, man køber en lille smule jagtammunition, man køber en taske, en rem og en fornuftig god skydestok, så ligger det vel omkring 2-3.000 kroner. Så ud over det der grundbudget, ja, til det her, så skal man regne med 2-3.000 kroner oveni, ja, og en gær måske der lidt mere i virkeligheden. Ja, ja, og man skal jo ikke glemme, der også noget, der hedder en våbensættelse til staten og politiet. De skal have et våbengebyr, og som førstegangskøber, så er det jo 840 kroner, man betaler for 10 år. For 10 år, ja, okay. Ja, det skal, ja, så oveni også, ja, okay. Og så vil jeg lige sige, at mange sidder og tænker, okay, og så skal man også ansøge politiet om det her, men det er noget, vi klarer for kunderne i dag. Så kunderne skal sådan set bare komme ned til os, vi ansøger og klarer papirarbejdet. Nå, okay, på den måde. Så, ja, der er ikke noget teknik i det? Nej, der er mange, der har siddet og kæmpet med det, så vi har simpelthen valgt at sige, ved du, det klarer vi, fordi vi roder med det hver dag. Så i stedet for, at man kommer ind i systemet, man er lidt usikker på, og man forskellige har ansøgt det forkert og ting og sager, så ansøger vi om alle rifler herfra i dag. Det eneste, vi skal have kunden, det er, at vi skal have en samtykkeerklæring på, vi må ansøge på hans eller hendes vegne. Så det er sådan en service, I kører? Ja, det tror jeg, alle butikker gør, men sådan er det. Ja. Når man så kommer hjem og har fået sparet sammen og fået købt sig grej og kommer i gang på jagt, ja. Rifler, vedligeholdelse, hvad er holdningen til det? Ja, jeg vil sige, at vi slår meget på trummen for det, fordi folk de kører bilen ned en gang om året og skifter olie og filter. Men det der med våben, det er som om, det er noget andet for dem. Altså, der kommer folk ind med havlvåben, der har været service her i 40 år, eller, altså, hvor de nærmest er, siger, de bliver simpelthen nødt til at få tjekket dem og skiftet olie i dem og ting og sager, fordi olien i et gevær, der har været skældret i 40 år, det er jo harsk, der er nærmest forsvundet eller væk eller ting og sager. Man er nødt til i hvert fald, synes jeg, at tage sin havlbøs til service minimum, synes jeg, hver anden år. Riflen synes jeg, man burde få tjekket en gang om året, riflen, for der er meget mere på en rifle, der ligesom kan gå galt, vil jeg sige. Der er det som montagen. Det kan være, hvis man ikke har fået skruet sin lyddæmper ordentligt på, måske lidt skævt på, så kan den blive lidt skæv i gevindet, og så kan den begynde at snære dæmperen, når man skyder. Pipen, og det er en ting, som vi gør rigtig meget ved, pipen bliver fyldt op med kover. Det gør den simpelthen. For når vi skyder med koverkugler, som vi i hvert fald gør endnu, så afgiver kuglen, den afgiver kover til riffelgangen, altså snoringerne i løbet, og det går ud af præcisionen på sigt. Når først de der riffelgange bliver fyldt op med kover, så har kuglen ikke samme indgreb i pipen. Den har ikke samme fat i pipen på samme måde, og så begynder egenspredningen, og kuglen begynder simpelthen at sprede sig ud over skiven i stedet for. Og ofte når folk kommer ind og siger, jeg kan ikke forstå, den skød som blændende i gamle dage, nu kan den ikke pludselig holde kuglerne, jamen så er det oftest, fordi den ikke er blevet renset. Og rensning og måden, når man renser på, er også vigtig for præcisionen frem efter. Altså man skal rense en rifle på den korrekte måde, og det vil altid være forkammeret af og frem efter. Ja, aldrig den anden. Aldrig. Altså man må ikke trække rensestokken baglæns, det er altid frem efter, og så eventuelt rensebørster eller puder af, og så rensestokken forsigtigt ud og fremad, og så fremad. Altså, man renser altid snoringernes retning, og så fremad. Okay. Men rifler, vi slår meget på trummen for det, og vi får flere og flere kunder til det. Vi begynder at ringe kunder op og sige, du har købt en dyr rifle af os, eller en super rifle af os. Vi synes, at komme ind til service med den, og lige få den tjekket igennem. Så det gør vi meget ud af. Hvad er sådan et budget om året, på sådan, hvis man nu skyder lidt med sin rifle der på træen på banen, og går på pyrsligt bukkejagt, hvor vil I hente penge, hvis I? Vi tager altså en koverrens og en rensning af riflen, indskydning koster 575 kroner. 575 kroner, hvilket jo er en lille beløb i forhold til investeringen, kan man sige. Ikke? Ja. For at få tjekket riflen en gang om året, få den indskudt og lige renset.
Hvis der okay. så opstår nogle ting, hvor jeg siger, hov, der er noget her, vi skal have kigget på, så får man selvfølgelig en pris på det. Men det er det, vi tager for et service på en rifle i dag. 550 kroner. Ja, okay. Sådan det. Michael, jeg ved, at hernede hos jer, der har I også, man har nogle muligheder som nye her i forretningen. Ja, det er jo sådan, så hvis man står foran et køb af en eventuel rifle, så er man sit måske lidt i tvivl om, skulle jeg nu vælge det ene eller det andet frem for det. Så der har vi mulighed for at kontakte mig, og så har vi vores egen skydebane på 100 meter under jorden. Den ligger ikke her i butikken, den ligger kvarters kørsel af Sydmotorvejen syd for Køge, fordi Køge den er bygget på en mose. hvor man kan komme ned og sige, jeg vil godt tænke mig egentlig at prøve en Chica, en Browning eller en Blaser. Jeg er meget i tvivl her. Så tager vi tre rifler ned på skydebanen, vi monterer dem op med en kikker, får man lov til at skyde dem. Det koster ikke en krone for at afprøve de tre våben, man har i tankerne, inden man køber, så man er sikker på, at man gør det rigtige køb. Så man har chance for lige at mærke den og mærke rekyl og mærke fornemmelsen med at skyde med den. Fordi vi er godt klar over, at så mange penge, så skal man ikke lave det. Man skal jo ikke lave et fejlkøb her, nej, kan man sige. Okay. Det er en ekstra service, vi lige tilbyder. Jamen altså, Michael, på nyheder.dk's vegne, tak for besøget. Ja. Vi vil gerne sige dig tak for, at du ligesom kunne give os en rundtur i, hvor vi er henne prismæssigt, hvad er der vigtigt, hvad skal du være opmærksom på, og hvilke services og videre, hvordan vi lige holder du. Det har været rigtig, rigtig spændende. Okay. Knæk og bræk derude. Tak lige meget.